Hvorfor bygger man en kæmpe bro bare for at lade den forsvinde midt ude i havet, lyder som en fejl. Mellem Danmark og Sverige ligger Øresundsforbindelsen. På afstand ligner den bare en enorm bro over vand, men jo tættere man kommer på Danmark, jo mærkeligere bliver det. Broen fortsætter ikke, den falder ned. Ramperne fører ind på en kunstig ø, og så forsvinder hele forbindelsen under havet. Hvorfor? Fordi ingeniørerne skulle løse to problemer på én gang. På den svenske side ligger en af verdens travleste sejlruter. Store fragtskibe skal kunne passere frit, så der gav en høj bro perfekt mening. Simpelt. Men på den danske side ventede problemet. Københavns Lufthavn ligger alt for tæt på kysten. Hvis man byggede en høj bro der, ville flyene skulle lande og lette tæt på en gigantisk mur af beton og stål, så løsningen blev næsten absurd genial. Man byggede først broen ud fra Sverige, så lod man den lande på en kunstig ø midt i Øresund. Øen hedder Peberhold, og der sker transformation. Holder op med at være en bro. Den bliver til en tunnel flere kilometer under havbunden. En almindelig bro forbinder to lande, men Øresundsforbindelsen gør noget vildere. Den starter over havet og ender under det.